altså, ja. Har I, har du nogensinde set Always Sunny in Philadelphia? Nej. Good talk. Der køres. Kører. Velkommen til en ny episode af Der Køres. Kom med den igen. Du får lige mere. Er du klar på at høre, hvordan jeg trækker den ud nu? Ja. Findes der en bedre lyd? Nej. Sådan en lørdag middag. Ja, det er fredag for jer, der sidder derude og lytter med. Og tusind tak, for I har tunet ind på denne uges episode af Der Køres. Med os har vi i dag Peter Bentsen, Niklas Vestergaard, Daniel Riesgaard. Hvad laver du? Kommer jeg, tror jeg. Vi skal bare den her mund. Den overdød i monster af en spørgsmål så godt. Og mit navn, det er Morten NP. Velkommen til dagens episode. Mange tak. Vi er, selv tak. Vi er i dag fuldstændig selvlysende af monster energidrikke. Og vi sidder her på Fitness Institutes lokaler endnu en gang i København. Og vi har jo lige skudt en episode faktisk, hvor at, det var Q&A-style med de elever, der er inde og har uddannet sig til enten personlig træner eller og kostvejleder. Der sker noget med lys om bagved nu. Det er Anders, han er ved at finde det mest pornografiske lys til den her episode. Det kan noget. Og hvad med det, hvad med den lyserøde, Anders? Lyserøde lilla? Wow, wow, wow. Jeg føler mig lidt lilla. Wow. I've been really trying, baby. In the purple rain. Forstår I? Purple rain. Vi er på Fitness Institutes episoder, lokaler, og har lige skudt en episode med de studerende i dag. Skøn episode. Skøn episode. Vi er lidt i tvivl om, hvilken rækkefølge de her episoder kommer ud, men det var en super, super god episode, som handlede om det at være personligt trænet. En masse spørgsmål omkring, hvad vi bruger til at lave vores programmer i, hvordan vi screener folk for spiseforstyrrelser. Hvad vi har lært af personlig træning. Hvad vi har lært af. Alt muligt godt. Faktisk bare gå ind og høre episoden, det er guld værd. Ja, så om ikke andet, hvis du har interesse i at blive personlig træner, så for det første gå ind og hør den episode, som vi har skudt med dem. Og selvfølgelig så smut ind på Fitness Institutes hjemmeside og tilmeld dig en af deres personlige træneruddannelser eller kostvejlederuddannelse. Det er et super godt værktøj, hvis man gerne vil være personlig træner, for personlig træner er jo ikke en beskyttet titel. Det er jo faktisk bare noget, man kan kalde sig. Mm. Så jeg håber jo en dag, at det her det bliver et must, det at have en uddannelse. Det kunne virkelig være dejligt. Ja. Det kunne virkelig være dejligt. Det var vores anden live. Altså, ja. Kun, altså, der køres karrierens anden live. Ja. Ja. Det var skønt. Det var faktisk, det skal vi have noget mere. Publikum er bedre, når de ikke er pisse stive. Når de ikke er sejne stive eller har tømmermænd, og det er 30 grader i banesolen. Og de alle sammen også interesserer sig for træning. Det hjælper også lidt. Så vil det også, nu siger jeg, at publikum ikke var stive. Det hjælper også, når jeg ikke er stiv. Ja. Altså, ja. Apropos live, så har jeg, for jer der ikke ved det, så har jeg, jeg bruger TikTok. Nej. Nå, hold da op. Nå, ja, mind blown, dude. Hvad? Jeg er live hver torsdag med At It Gains fra 17 til 18. Og det er noget, jeg har startet, lidt ligesom Der Køres, hvor at man samler nogle af dem. Så du har susroen, det er det, du siger? Nej. Jeg snakker bare til en anden målgruppe derinde. Nej, hør nu efter. Det bliver rigtig sjovt, det her. Jeg lover det. Okay. Jeg, sammen med tre andre gutter, er ligesom det faste panel. Og fordi at TikTok har tilladet det nu, så kan man være mere end fire live på. Og så kan jeg godt lide at invitere folk ind, som jeg ved er dygtige og kloge personlige trænere, eller bare ved masser om træning. Og i torsdags, der havde jeg Mads Dyret. Okay. Inde. Jeg synes, det lyder meget som utroskab, det her, i forhold til os. Det er tre værter og fede gæster. Det var Mads Dyret, han er inde. Ja, kom. Ja. Jamen, I er jo for helvede ikke på TikTok. Så, altså, jeg er der på TikTok. Ja, I er lige kommet. Jeg har kørt det her i et halvt år. Yes. Nå, ja. Om ikke andet. Mads Dyret kommer ind, og Benjamin Bergholdt, som er en del af det faste panel derinde, han træner i Fitness X, hvor Peter træner. Og det er simpelthen en saga om for Benjamin at få sagt hej til Peter Benson. Nå, det er ikke. Det er ikke. Til Peter Benson. Til Peter Benson. Jeg køber det alligevel. Jeg tager det sgu. Men han har ikke været hen endnu. Jamen, jeg venter. Lad mig. Jeg bare hopper og kører over det.
han siger ofte, jeg var nede at træne i dag, jeg så Peter Benson, men jeg... Og så reagerer vi andre, fik du sagt hej? Nej, jeg tør simpelthen ikke. Jeg tør simpelthen ikke gå op til ham og sige hej. Han havde også en klient i dag, så ja. Han var også på arbejde, så. Ja. Nå, i torsdags, så kom det så. Han havde sagt hej til Peter Benson. De var kommet op ad trappen sammen, eller ned et eller andet. Og han tænker ved sig selv, det er nu eller aldrig. Det er også for ringe, hvis jeg ikke får sagt hej nu. Så han får hils på dig, Peter. Dernem, ja. Dejlig fyr. Og vi har snakket sammen meget siden. Ja. Cool, fandme kongefyr. Altså, meget. God, ung fyr, der bare, ja. Han er bare glad. Mm. Ja. Og det leder mig så hen til, hvorfor jeg startede med, at Mads Dyret var derinde. Fordi han fortæller om hans første møde med Peter Benson. Nå, nej. Peter, kan du huske det med? Ja, det kan jeg godt. Må jeg fortælle, som Mads fortæller, og så kan du komme med din version. Ja. Mads Dyret, som forresten lige har stillet op i bodybuilding, hos Daniel, ved Daniels show, DFNA, og gjorde det rigtig godt. Var den første på scenen. Allerførste. Ja, og du har snakket lidt om ham. Ja. Hvad gik han ind til? Lion King? Det var tæt på. Ja. Ja, tæt på. Det var godt. Han gik næsten ind til ingen musik, og så sagde det så med at blive okay. Han gjorde det godt. Men Mads, han bor i Aarhus, og det gør Peter også. Og de har vist nok boet lige oven på hinanden, eller... Han boede oven på dig. Ja, H.N. Clausens skade 21. Ja. Den der kollegiebolig, som jeg boede i. Og der er jo en elevator. 32. Ja, lige præcis. Hvor at Mads, døren slår op, og han skal op. Og der er Peter også inde. Og han er sådan helt lidt stakåndet måske. Lidt nervøs, fordi at han har jo set Peter Benson på internettet. Så dumt, ja. Så han får stammet lidt. Hej Peter Benson. Jeg følger dig på internettet og synes det du laver super cool. Sådan et eller andet. God energi, ikke? Hvortil Mads meddeler at Peter svarer: ja, det er faktisk sjovt. Der er mange der kommer op til mig og siger det der. Klip til at elevatoren den åbner og Peter han træder ud. Altså, I nåede ikke mere? Nej, nå, det var ikke interaktion. Mere. Der fremstår jeg også lidt uheldig, vil jeg sige. Jeg ved ikke lige, at elevatoren, altså turen stopper der, og at jeg skal af der. Så jeg vil jo gerne have fulgt den lidt op. Men ja, det er vist rigtigt, det er vist noget, jeg får. Og han er jo meget sød efterfølgende, fordi ja. Han siger jo, at det var nok ikke... Du bliver taget lidt på... Ja, på modden, ikke? Ja, og det er en elevatortur, og man står lidt tæt derinde måske ja. Med en fyr, man ikke kender. Der står sådan med lidt drøbende hage og kigger på en og kommenterer en. Ja, men det var sæt med sjovt. Ja, jeg kan godt huske det nu. Det er rigtigt. Det er en god elevatortur. Ja. Ja, hvem var den tredje, du mødte? Skud til Mastyret. Ja. Jeg elsker, hvordan du på TikTok lige nu trender helt vildt, men ingen kan finde dig, fordi det er Peter Benson. Ja, ja. Ja. Og det søger vi til. Og på nettet, han eksisterer ikke. Ja. Mm. Ja. Jeg skal lige rette til Benson. Ja. Men Benson, er det kalder, det troede de, eller hvad? Jamen, det er Benjamin Bergholt, der kalder ham Benson. Det er sgu meget, det kan jeg sgu også noget, Peter Benson. Mm. Benson, det er jo sådan lidt mere, ja. Ja. Hvis man du, er på TikTok... Du er så utrolig, det skal tilbage. Nej, hvis man er på TikTok, så går ind og kigger. Vi havde 6.500... seere med sidste i torsdags. What? Live? På en time. Ja. Altså ikke på samme tid, men hen over den time var der 6.500, der så ja. Med. Så kommer jeg fra Facebook og sender live, så er der 4. Ja. Det er sgu klart, folk de skifter, ikke? Altså. Facebook er helt elendigt. Altså. Ja. Var det ikke on the rise? Igen? Ja, det synes jeg, Gary. Snakke lidt om. Det der er, jo, når attention flytter sig, så er der jo mere rum til dem, der bliver. Ja. Så hvis alle rykker over på TikTok, så glemmer folk jo at lave Facebook-content. Det er også det, James Smith han siger. James Smith har jo mere reach på Facebook, end han har på nogen andre platforme. Altså han kan jo få millioner af visninger på hans videoer derinde. Så jo, han er ligeglad. Han er bare sådan, hvis folk vil derovre, det er fint, så har jeg bare endnu mere plads herovre. Ja. Så det er sådan, det kører jo nok lidt rundt sådan her hele tiden, ja. I sådan en spiral, ikke? Så kommer der nogle nye stjæler. Ja. Jeg vil sige, mig og Daniel kørte den live på Facebook for ikke så længe siden, ind i vores grupper. Og det er en lukket gruppe, så man skulle tro, okay, der må være noget reach ind. Folk har meldt sig ind, folk interagerer. Så laver vi en live derinde, har meldt den ud før. Og mig og Daniel, vi sidder sådan og chit-chatter lidt med os selv i 10 minutter eller sådan noget, for at vente til folk kommer ind. Mm-hmm. Der var virkelig ingen mennesker, der så den. Altså det var virkelig sådan, hvor man sådan tænkte, okay, vi har tidligere haft super god engagement på det der, men jeg ved sgu ikke, hvad der skete.
Teknikken driller os lidt. Det kan også være den ene gang. Man skal også nogle gange. Ja. Så når man laver en live, så er det jo på et bestemt tidspunkt. Og hvis der lige er landskamp, eller whatever, så er der ikke så mange, der kigger med. Vi fortsætter med at sende live. Altså, vi kører stadig live derinde. Ja. I gang imellem. Og Rasmus og, Rasmus og Katrine, som er de første seere og eneste, tak for støtten. Vi sender en t-shirt. Ja. Dagens episode skal jo handle om styrkeløft. En styrkeløft special. Styrkeløft special. Vi skal have gang i. Jeg tænker, vi skal vende lidt. Der er kommet nogle nye regler i styrkeløft. Jeg tænker måske også, at man skal have snakket lidt om programmering. Mm-hmm. Hvis man nu gerne vil gå mere all in på styrkeløft. Jeg kigger lidt over på Daniel, fordi at han jo decideret træner styrkeløfter. Skal vi lige for at få alle med, ja. Daniel, hvad er styrkeløft? Ja, god idé. Styrkeløft. Styrkeløft er en konkurrencesport, som man kan gå til, også i Danmark. Det handler om at konkurrere i tre løft med en vægtstang, hvor du, det ene løft det er en squat, hvor du har en stang på nakken, hvor du bøjer dine ben og rejser dig op igen. Så er der en bænkpres, hvor man ligger på ryggen og presser op, og så er der dødløft, hvor man løfter stangen fra gulvet op i hoften. Og det man så konkurrerer i, det er, hvem der kan løfte allerflest kilo for én gentagelse. Og det gælder så både squat, dødløft og bænkpres, og så lægger man de tre tal sammen, og så den løfter, som samlet set løfter flest kilo, vinder så det givne stævne. Til styrkeløft er man delt op i forskellige vægtklasser. Så der er for eksempel vægtklasser helt nede fra sådan noget 54 kilo klassen hele vejen op til 54, hele vejen op til 120 kilo plus. Så det selvfølgelig er færre konkurrence, fordi styrke er jo relativt alt efter kropsvægt. Selvfølgelig vil 120 kilo plusser mændene løfte mere end dem i 80 kilo klassen. Så det er den måde, man ligesom sørger for, at der er færre konkurrence. Og så udover det, så måler man også ud fra noget, der hedder IPF point. I gamle dage hedder Sinclair. Hvem der er stævnets allerbedste løfter. Og det bliver så, det er en formel, der regner ud i din total i forhold til din kropsvægt. Er det det, der hedder Wilks, eller hvad? Wilks, hed Wilks før, og nu hedder ja. Det IPF point. Det er sådan, ja. Wilks var i gamle dage. Ja. Sinclair, det er i vægtløftning. Ja, og jeg skal lige så sige, at styrkeløft er ikke vægtløftning. Nej. Så det lyder jo meget ens, men vægtløftning er, hvor der er to discipliner ja. Med en vægtstang. Olympisk vægtløftning. Ikke? Lige præcis, som er snatch og clean and jerk. Yes. Og det, man ser til OL. Mm. Mm. Og fungerer på præcis samme måde i forhold til point og, yes. og så videre. Yes. Lige nu, en kasterreference, er de ikke ved at prøve at få powerlifting til at være en olympisk disciplin også? Eller er det bare mig, der har hørt eller læst det? Altså der er noget, der hedder World Games, man kan stille op i. Det er det største inden for... Ja. Nej, jeg tænker sådan decideret... Det tror jeg da helt sikkert, men det tror jeg altid er et mål. Og var vægtløftning, var den ikke også på vej ud på et tidspunkt? Jo, det er noget med... Under dopingsagerne. Ja. Ja, de har fjernet jo hele Rusland på et tidspunkt. Nej, men altså hele sporten vægtløftning er i in trouble. Ja, de ja. Fordi der har været for mange sager. Jeg kan huske, de fjernede sidste gang, tror jeg, de fjernede hele Rusland, fordi der var nogle sportsgrene, hvor der var for mange, der blev taget, så alle sportsgrene blev bare ryddet. Mm. Prøv lige at tænke at være til badminton eller et eller andet, og så er det bare sådan, du ude, hvorfor? Jamen, Jakubovic sjovere, han er blevet taget med doping. Med dianabol. Nå, okay. Okay, så jeg skal lige bare lige forstå, men jeg skal ind og spille to sæt her mod... Jamen, du er russer. Ja, ja. Altså, Men det var fordi, de havde det der dopingprogram i Rusland tilbage i 2012, eller hvad det var. Ja, systematisk. Ja, systematisk, ja. Og der er kommet den der Netflix-dokumentar med ham. Ikaros, ja. Apropos grund af scenen. Se, ja. Fed, super fed. Så det er jo derfor, man sagde, okay, der altså, det graver dybt det her. Vi er blevet til bare at sige, ja, statsfinansieret doping, der siger vi, der rykker vi hele landsholdet ud. Altså hvis man skal se, hvordan man kan snyde på meget professionel maner. Ja. Altså det er sådan noget fucking spy agent stuff, ja. Huller i væggene og regensglas, der bliver kastet rundt med. Det er jeg tror, vi har anbefalet den før her på podcast. Og han er som taget ud af en film, ham der. Altså han er simpelthen så... Den russiske træner, der den gamle doping dude der. Han er simpelthen fantastisk. Ja. Se for ham. Ham lappen der, ham overskede. Ja. Okay, ja, det var lige et tidsspring. En sidenote, ja. Men ja, så styrkeløft, det er den her sport, man kan konkurrere i, og det er en måde, hvor man kan ligesom som løfter få lov til at teste sin overall styrke, og det, der er fedt ved det jeg godt kan lide ved styrkeløft specifikt, det er, at det er et løft, som rent teknisk set ikke er lige så krævende som olympisk vægtløftning, hvilket betyder, at man...
man kan virkelig, virkelig, virkelig få lov til at løfte nogle tunge kilo, og man kan bygge nogle vanvittigt stærke individer. Og vi er faktisk kommet til et punkt, hvor i styrkeløft, at hvert år, så grænserne bliver bare presset. Og lige pludselig, for eksempel, lad os bare gå 5 år tilbage. Der var man god, hvis man kunne løfte 300 kilo. Nu er det I bedre. Var for et løft? Lad os sige dødløft. Dødløft, ja. Nu er det standarden at dødløfte 300 kilo. Bænk, altså for en dygtig herre, der har, som er senior, ikke også? I valget mærket 105 kilo og 120 kilo klassen. Og for eksempel bænkpressen, der var længe sådan noget 160-70. Nu skal du gerne ligge tættere på 200 kilo, før du går det godt. Squatten, stedet mellem 250 og 300, er absolut minimumskravet nu, så det er blevet mere og mere. Altså man presser bare grænserne mere og mere og mere. Og det der er fedt ved styrkeløft, det er også, at styrkeløft er en sport, som er støttet og i samarbejde med Antidoping Danmark, så det er ikke det her freakshow. Du har rent faktisk naturlige atleter, som konkurrerer, som du er på lige fod med, hvilket gør, at folk har sådan, folk der kommer, som ikke har ret meget træningserfaring, kan godt sætte det som en målsætning, hvor du kan ikke sætte målsætningen, jeg vil konkurrere til Mr. Olympia. Det er bare sådan, okay, så skal du bare træne i 10 år, plus du skal teste videre i 10 år efterfølgende, hvor det sådan, hvis du bare gerne vil lave styrkeløft, så er der jo helt nybegynder konkurrencer. Du behøver ikke engang at være erfaren og ret avanceret for at stille styrkeløft. De omfavner også nybegynder. Og målet er ikke at gøre det perfekt og sige, jeg vil først stille op, når jeg er rigtig, rigtig stærk. Nej, du skal bare stille op og få noget erfaring og lære den her sport. Og så kan du bare bygge din total, altså totale mængde kilo. Er der mindre af den der perfektionisme, inden man stiller op i styrkeløft, føler du? Jeg føler ofte, at man hører det i bodybuilding, at sådan, jeg er ikke stor nok til at stille op, så derfor gider jeg ikke stille op endnu. Er det det? Det er meget bedre i styrkeløft. Jeg synes, styrkeløft er, du ser ofte nybegyndere, og man ser også, jeg ser faktisk også, at folk er mindre forskruet i styrkeløft. Mm. Når jeg har været til alle de der stævner, folk bagved, altså backstage, opvarmningsområderne er meget, for det første, sødere ved hinanden. Forholdene til kost er meget mere afslappet, fordi det handler om at performe, det handler ikke om at se ud. Og der er faktisk rigtig mange kvindelige atleter, som ikke er bange for måske at have lidt højere fedtprocent i skalaen. Fordi de bliver ikke vurderet deres værd på deres fedtprocent. Mm. De bliver vurderet på, hvor stærke de er. Der er nogen, hvor det er sådan, okay, hun er ikke hakket hende her på nogen måder, men hun får ikke mindre credit for det, fordi alle de andre er skide ligeglade med, hvad hun ser ud, for de ved, hun sparker deres røv, når de skal ind og løfte jern, ikke også? Så det er sådan hele jargonen er meget mere sund, synes jeg. Jeg synes, man er ikke så forskruet. Der er selvfølgelig stadigvæk ekstremer. Men jeg synes, styrkeløft er fantastisk sport. Jeg synes virkelig, det er også derfor, jeg prøvede at bridge en gap mellem DFNA og styrkeløft. Mm. Fordi jeg synes, det er en sund måde at kigge på træningen. Det er, for hvis fokuset bare er performance, så skal fysikken nok følge med. Og jeg bliver lige overrasket hver gang, når man ser styrkeløft og stævner. I skal se nogle af de gutter. Ja, hvor jack de er. Mm. Nej, det er sådan nogle helt kompakte, tætte gutter, hvor man kan se, når de går ind til bænkpressen. Ja. Man er bare sådan, ben, og så løfter de vanvittige ting. Benjamin her på det sidste, er bare, det er en styrkeløfter, der er nede i Nors, som virkelig har taget meget på de sidste to-tre år. Også fedt, men han tager pull-ups i bare kasse, fordi noget med t-shirten går i stykker, der er et eller andet. Det er også lige meget. Klart, om ikke, klart. Ja, om ikke andet, det er den eneste tidspunkt, han har bare kasse på. Og jeg kan bare se hans øverryg, hans skulder, hans arm, hans bryst. Ja. Det kan godt være, at han har en høj fedtprocent, for det har han. Ja. Men det er så tydeligt at se hans muskler. Der er noget kvalitetsmasse under. Fuldstændig. Jeg tror, han vil se så sindssyg ud, hvis han bliver hakket ned. Altså vildt, vildt sindssyg. Og det, der er fedt ved fysik som Benjamin, det er, jeg elsker, når det er noget, der stikker sig ud. Det er det der med, at han træner ikke super optimalt i forhold til hypertrofi. Der sker bare et eller andet, og vi har jo set hans udvikling. Ja. Men han er bare sådan, han har bygget den der fysik med powerlifting-træning. Det er fedt at se, at man kan det. Det synes jeg er fedt. For eksempel, til dengang han blev Danmarksmester. Det er 3 år siden nu, tror jeg. I 19. Der missede han 137,5 kilo i bænkpres. Han havde fået 140 til træning og sådan. Og han missede, hvis han missede han 140. Det er også lige meget. Nu 165, der bænker han 165. Så 25 kilo på 3 år for en, der allerede har vundet DM. Ja. Folk forstår godt 25 kilo som relativt nybegynder, men 27 kilo som en erfaren løfter, det er meget. Plus, han var skadesramt op mod stjernlandsmesterskaberne. Jeg var med ham som handler og prøvede at lægge mig til hans dødløft og squat.
Prøv at fortælle det. Og det kan jeg jo, hans squat, der squatter han 200. 200 til DM, ja. DM. Og nu squatter han... Nu han så op omkring de der 240, ikke? Der. Ja. Altså, hvor 200 bare blev en... Jeg husker, han fik, jeg var ret sikker på, at han fik 232,5 eller sådan noget, tror jeg. Det kan være. Altså, bare... Men også hans træning. Altså, han er aldrig under 200 kilo til hans træninger. Det er sådan en casual træning. Ja. Og det er deload i dag. Og det er bare sådan... Oh, hans styrke er bare... Når du øger din bænkpres på 3 år med 27 kilo, så vokser din brystkasse. Mm. Ja, og det var lidt der, jeg ville hen, fordi vi har jo haft så mange snakke frem og tilbage her i panelet i forhold til optimal hypertrofi, maskiner versus free weights, alignment og alt muligt pis og lort, ikke? Men det viser sig bare, at hvis du træner fucking hårdt, du bliver mega stærk, så er det stadig måske sekundært, om du går op i detaljerne, fordi du kommer til, hvis du, som du siger, Morten, hvis du bænker 100 kilo, og du så lige pludselig bænker 150 kilo, din kasse er blevet større, og det er ligegyldigt, om du har kørt incline, decline, flies, eller hvad fanden det er. Der er noget muskelmasse, der er blevet stimuleret. Det vokser. Så det er dejligt nogle gange at sådan få den der, eller se nogle powerlifter, som fucking er nærmest mere jacked end bodybuilderne, fordi de er så meget stærkere, end bodybuilderne er. Men ved du, hvad jeg tror, det kommer af? Jeg tror, det kommer af, at styrkeløft helt fra starten af, der har man en coach. Ja, når du går skal i en være klub, medlem ikke? I en styrkeløfterklub, så det der for at kunne stille op, det er kravet. Når du er dernede, så får du feedback fra en coach. Og ved du, hvad du gør? Du kører altid efter program. Jeg tror, det handler mere om det, end det handler om det er høje reps eller lave reps. Jeg tror, det handler om, at i styrkeløft er jargonen, du kører efter program. Du har en coach. Du har et atletmiljø, der er så stærkt. Nu har jeg Young Gun Andreas Dalsgaard, jeg har sådan, bet all my money, han kommer til at være fremtiden i dansk styrkeløft, nu har jeg sagt det. No pressure. Klip det lige ud, Anders, og gem det i et drevet sted. Og han er nu kommet til Aarhus Styrkeløfteklub, kæmpe skud til dem. Jeg kan bare se, hvordan han har andre unge gutter på hans alder. Og det handler ikke om, hvordan de ser ud, det handler bare om, hvordan de løfter. Man kan se, hvordan de sådan sidder på hook og giver hinanden feedback. Og sådan, på de videoer, han sender mig, har han 4 mand omkring sig. Nogen, der spotter ham, nogen, der tjekker teknik og giver ham feedback. Og sådan noget. Det er så potent et miljø for at blive bedre. Og det har du i styrkeløft. Når man er bodybuilder og styrketræner, for eksempel i et kommercielt træningscenter, så er det kun dig selv og måske din træningsmarker. Og så, jeg tror også, en anden ting er, at man går meget op... Man går kun op i at blive stærkere. Så hele essensen i styrkeløft er progressiv overload. Yes. Og det er det ikke nødvendigvis fra starten, når man ikke ved bedre i bodybuilding. Det handler måske lidt mere om the pump og lave øvelser, man synes er sjove og sådan nogle ting. Hvor her er det bare sådan, du kan ikke komme udenom det. Det er det, vi går efter fra dag et, som du siger, med at have et program og det ene og det andet. Det er det, du går efter, det er at lave progressiv, og det er at blive stærkere. Hvis du får skruet det ind fra starten. Og det er jo også, det er sådan, når der kommer en senere episode, tror vi snakker om, men det er jo tættere på old school bodybuilding, ikke? Altså den der, som Arnold og drengene, de lavede, ikke? Det var sådan, de gjorde. Det var sådan, de gjorde. Og som vi også har nævnt mange gange tidligere, mange af de bedste natty BB'er i verden, både i dag og for 10 år siden, i deres off-season, der dykkede de powerlifting. Og om det er helt bevidst, jeg tror faktisk lige så meget, det var for, at de synes det var sjovt, når fedtprocenten var højere. Jeg tror også, det er lystbetonet, faktisk. Ja, jeg tror, det er lystbetonet. Det er sådan, jeg har det. Men det er som om, den carryover, fordi så når de har lavet deres styrkeløftprogram, så gik de lige over og lavede lidt rows og lidt flies, bare lige for at få det sidste med. Russell Orhi. Han er verdens bedste styrkeløfter lige nu, tror jeg. Altså vægt til kropsvægt ratio. Taylor Atwood er bedre. Der er en, der er bedre. Han har vundet VM, ikke sidst. Ja. Men han laver jo powerbuilding. Han laver vitterligt. Han har en dag, så går han ned og bænker hans tre tunge sæt, laver back-off, bodybuilding-agtig, og så laver han hele hans bodybuilding-workout. Han powerlifter, og han er verdens bedste. En af verdens bedste, ikke? Det er bare en sjov sådan... Jeg ved, om der kommer flere studier på det på et tidspunkt, hvor man er sådan, okay, vi tog fejl med alignment, vi tog fejl med alt det her. Giv den bare gas med tunge løft, supplerer det med det her. Ja, det bliver spændende. Ham Taylor, hvis I ved, hvem han er, han er minus 74. Det siger man ikke lige noget. Han bænkpresser med pause, raw, 215 kilo. Shit. Han har ikke crazy opspænd heller. Han hygger bare lidt. Han er så stærk. Han er kilo for kilo den stærkeste menneske på jorden lige nu, og han er natty. Altså, den stærkeste natty, vel at mærke. Hans squat, jeg kan ikke huske, hvad han squatter. Jeg tror, det er 305 kilo. Lige nu, det er bare 4 gange kropsvægt. Natty, det betyder naturlig. Ja, natty betyder naturlig. Som betyder... Nå, så han er i... Altså, du ikke bruger anaboliske steroider, eller præstationsfremmende.
Han udover kreatin og testet forbundet. Udover kreatin. Kreatin er bedst. Prøv lige at tænke over, han vejer under 74. Jeg mener, det er 74 ja. Kilo. Det er fuldstændig hjernedødt. Han squatter 303 kilo. Ja. Mit mål er 300, så går jeg glad i graven. Ja. Jeg vejer dobbelt så meget som den her mand. Altså, det er sådan, han er så stærk. Og hans dødløft 300 plus. Jeg ved faktisk ikke, jeg kan ikke huske hans dødløft. Men det er bare for at sige, der findes så meget potentiale derude, vi fatter det ikke. Mm. Altså, det er det, der er så fedt ved det her med den her sport, det er, at det er sådan... Jeg føler lidt, at du kan excellere i styrkeløft som naturlig, og stadigvæk gør det pissegodt, uden folk claimer, du tager noget. I bodybuilding er det sådan, hvis du klarer dig rigtig godt. Lad os nu sige, Taylor, han bare dyrkede bodybuilding. Han vil sikkert også være en af de bedste bodybuildere. Eller sikkert. Russell vil sikkert også være en af de bedste bodybuildere. Han har vundet pro-shows, bare sådan for hyggens skyld. Det har jeg jo haft. Og problemet er, at det er meget visuelt. Ja. Så jeg tror også, at det velkommer ikke på samme måde, at man er ekspert. Altså det er ligesom om, jeg føler, at styrkeløft er sweet spottet for en natty, virkelig. Det er, sådan, det er et miljø, som også det er noget, du bliver velkommet til. Vil du sige noget, eller så havde jeg lige noget? Ja, bare kom med det. Det er fordi, jeg vil bare lige sige i forlængelse, Daniel, også, at den her sporten er så ny stadigvæk. Så selvom det har været der i 20 år, 30 år, 40 år, så det er stadig så ny en sport sammenlignet med fodbold, eller badminton, eller volleyball, eller et eller andet. Så den der gene pool, som du snakker om, at hvis vi tror, vi har set de stærkeste mennesker på jorden lige nu, no, hver år lige nu, bare i takt med, at fitnessbranchen er stukket af de sidste 10 år, hver år bliver verdensrekorderne slået og slået. Prøv at forestille jer om 10-15 år, når det er blevet endnu større, hvad for nogle freaks, der kommer. Ja. Man forstår ikke, hvor stor man kan blive, og hvor stærk man kan blive uden steroider. Altså det er... Men det er et gennemgående ting, som jeg... Ja. Altså fordi der er kun én Messi og Ronaldo, der er kun én Usain Bolt hver, nu siger jeg bare, 50 år. De findes altså også inden for, når man skal producere muskelmasse, og når man skal være stærk. Mm. Men det har folk så svært ved at forstå, at selvfølgelig er der sådan nogen også. Altså, ja, de kommer til at se så vanvittige ud. Hvis vi kigger på Mr. Olympia-folkene, da de var 16 år gamle, 18 år gamle, der var de 100 kilo og var shredded. Og så er billederne af Lee Priest. Det ser så vanvittigt ud. Man fatter ikke, hvor gode de er. Nej. Altså, så man... De har lavet sovset dengang, ikke? Altså, det samme med Ronnie har man også tænkt, når man ser nogle billeder der. Altså, Ronnie, han vandt jo NPC-shows, Natty. Ja. Så i interviewet, hvor han sagde, hvorfor han startede med at træne? Ja, jeg tror, jeg sendte det til jer. Ronny, hvad er der sendte det? Jeg sendte det fra Christian Guzmans... Ja, for han trænede faktisk ikke, men han lignede jo trænet. Altså, det tror jeg, det skal vi lige have med til dem, der ser med eller hører med derude. Ja. Ronnie Coleman, nok den mest legendariske Mr. Olympia bodybuilder i verden, vundet 8 titler. Han er inde, og han er retired nu og så videre. Han skyder en podcast med en, der hedder Christian Guzman. Nej, Max Tuning. Og så får han spørgsmålet sådan, hvordan starter du med at træne? Og der var han, hvad var det han sagde, 13, 14, 15 år gammel. Folk i hans område blev ved med at spørge, om han ikke trænede. Han var så jacked, uden at træne. Og det synes han var irriterende. Det synes han var irriterende, så nu var han sådan, ved du hvad, nu går jeg ned og træner, så jeg kan sige, ja, jeg træner. Så behøver jeg ikke sige nej, og så skal jeg ikke have den diskussion med, at jo, du gør. Nej, jeg træner ikke for helvede, lad nu være med at spørge. Prøv at tænke at have det, altså man kan slet ikke forestille sig det. Hvor er det vanvittigt. Det er helt absurd. No. Tænk, altså det var der sgu ikke nogen også, som var jeg sgu heller ikke. Jeg var sgu heller ikke sådan, at jeg var jacked uden at træne. No. Ej, det er meget specielt. Altså man ser nogle gange de der billeder, der popper op fra nogle ulande eller et eller andet, hvor de ikke har adgang til fitnesscenter. De har ikke adgang til god ernæring. De har ikke adgang til protein. Så nogle gange, der går sådan en farmer ud på en eller anden mark i Afrika, Indien, whatever. Og han ligner en bodybuilder. Og så interviewer de ham, og så står han der helt jacked, og så nej, jeg flytter bare lige nogle halmballer eller et eller andet. Francis Ngannou, UFC-fighteren, den er den mest potente heavyweight, der nogensinde har været. Han gik bare, han gravede bare grøfter. Det er samme med Liver King. Ja. Gravede grøfter. Åh, det er godt. Francis Ngannou, bare, jeg smider lige et billede op af ham. Ja, gør lige det. Fuldstændig sindssygt. Han prøvede 7 gange at komme til Europa, og blev hver gang bare smidt tilbage ud i en ørken, og så skulle han finde hjem til hans landsby igen, for så at forsøge at komme over grænsen igen. Nå, det er fordi, han prøvede at flygte, og så blev de taget af immigration og så videre. Nej, og de blev altid sat af, fordi det var sådan et eller andet, det var sådan et bestemt kyststat i Afrika. Så han har bare det sygeste mindset, og så er han bare bygget som Hulk. Mm. Det er så vildt. Han har det hårdeste. I den nye Jackass-film, der slår han Aaron McGinney i pikken. Nej, men de er jo knust. De er også der. De er jo fuldstændig polariseret. Jamen, han er vanvittig. Ham sender lige billeder af. Og vi skal lige have billeder af ham op på skærmen. Ja. Okay, vi skal tilbage til noget styrke. Vi skal tilbage til... Men ja.
Det er fordi, jeg har et emne, som er måske lidt tungere. Ja. Men det handler lidt om det, vi lige er inde på. Og det er fordi, at... Nu siger jeg det igen, og lader med at gøre en ting ud. Jeg er meget på TikTok. Ja. Og der er rigtig meget lige nu. Der er rigtig meget med unge. Jeg kan selv huske, da jeg var 18 og lige begyndte at træne, seriøst, der troede jeg, det var realistisk at se ud som Phil Heath, som på daværende tidspunkt var Mr. Olympia og totalt krudtet op til begge ører, ligesom Ronnie Coleman. Jeg troede, det var realistisk, som naturligt. Man skal bare tage det seriøst, ikke? Ja, jamen altså, og så skal man nok blive Phil Heath. Der er rigtig mange unge, der tror, at når man har trænet længe, så kommer man uanset genetik eller noget til at se ud som Daniel. Og det gør man ikke. Og jeg tror, at der er også rigtig mange unge, der fordi at både vi, men også bare sporten, er blevet mere udbredt, altså alle vores råd i vores generation, vi har virkelig sat den nye generation op til at få gains relativt hurtigt, fordi de går op i styrkeløft, de går op i progressiv overload osv. Så dem, der er i starten af 20'erne, en ting er, at der er flere, der går op i træning. En anden ting er, at de træner meget bedre, end vi gjorde. Det vil sige, at de får meget bedre resultater. Og jeg kan bare mærke den der sådan kæphøjhed, der er på internettet om, at hvis vi tre ikke ligner Daniel, så er det, fordi vi ringer til at træne. Hvor jeg tror, og det er derfor, jeg er på TikTok, blandt andet, men find I for ros for mig, og jeg får bare claims, hvor jeg ikke er natty. Nej, det handler ikke om ikke at være natty. Det handler om, at... Jeg får ikke den ros. Ja, jeg oplever den ikke. Det handler om, at folk... vi har også lige sagde i frokosten. Jeg troede, du var højere, Du bliver bare savet af en. Kom over. Nå, det er dig, der er til nummer 3, ikke, Peter? Jo, det er fuldstændig rigtigt. Ja. I er federe på internettet. Jeg tror ikke, folk forstår, hvor meget genetik der er med i at styrketræne. Jeg tror ikke. Det er ligesom, når folk siger, at jeg får den tit. Om jeg er tilfreds med det, jeg har opnået, eller med, hvordan kan jeg vide noget om træning? Jeg er ikke større. Hvor det, sådan, det er lidt ligesom at sige, at hvis man ikke er lige så god til fodbold som Cristiano Ronaldo, hvordan er man så blevet professionel? Hvor spiller man så overhovedet? Det er jo fodboldspiller. Altså, så der er sådan en negativ vibe omkring styrketræning, ja, og hvad man bør opnå, fordi enten er der mange unge, der bare fucking hjerner derudaf, og godt for jer, det er fucking fedt, men fordi de ved mere, og mængden af unge mennesker, der går op i træning, styrkeløft, bodybuilding osv., gør at flere Daniel Riisgaard og Frederik Ibsenogre er i sporten allerede. Der er nogle fucking freaks, der er flere af jer Regen, nu. Regen. Ej, altså, der død løfter 350 kilo, hvor det sådan... Jamal, der døde løftet 500 kilo. Altså, det er fuldstændig vanvittigt, synes jeg. Og jeg synes bare lige, at hvis man sidder derude og er ung eller whatever, tænk lige over fodboldeksemplet med, at bare fordi at man ikke er lige så god som Cristiano Ronaldo, så betyder det ikke, at man ikke kan være professionel fodboldspiller. Der er bare en større popularitet omkring træning, hvilket heldigvis gør, at der kommer flere freaks ind og laver de her syge resultater. Og som du sagde til at starte med, at vi har ikke hvert år bliver rekorderne rykket og slået og så videre. Mm. Og det er fordi, at vi bliver klogere på træning alle sammen. Mm. Og der kommer flere ind, der interesserer sig for træning. Og derfor vil vi jo altid blive bedre og stærkere og se vildere ting. Mm. Det er faktisk også derfor, at det sådan nogle gange, og jeg er enig, for så fremmest, du har helt ret. Det er også derfor nogle gange, jeg kan godt lide udfordringen med, hvis man har en klient, som måske har sådan, lad os kalde det et standard gensæt. Så sådan, du ved, det er den person, som har fine gener. Det er godt, det er okay, det er ikke det bedste, det er heller ikke det dårligste. Og gør dem rigtig, rigtig gode. Mm. Det er virkelig en udfordring som træner, ikke? For man har de der freaks, hvor man er sådan, det skulle lidt ske, det lå lidt i kortene. Og det er også det, jeg føler, at styrkeløft måske inviterer en lille smule til. Det er, at du har... Hvis du er en rigtig freak, medmindre man er taler Edward, fordi han er lidt exceptionel, men så typisk så er du i de store vægtklasser også. Men der er rigtig mange, der florerer, som er i 74 kilo-klassen til sådan måske 90. Det område, hvor der er en meget bred genpool.
Og der kan du rent faktisk godt konkurrere og indbyrdes og have nogle gode kampe. Du bliver ikke lige så meget ramt af den her freak. De ender typisk i 105 og 120 kilo klassen. Freaksene. Over tid bliver de tunge nok, ikke også? Mm. Men det er det, jeg synes er fedt ved styrkeløft. At det er sådan, det er så kompetitivt. Og ligegyldigt, hvor god du er, jamen, så hvis ham der freaken, han bliver skadet for ofte, så indhenter du ham sgu. Fordi der er ikke ret mange gener, der gør, at du ikke bliver skadet. Det har jeg ikke set. Jeg har set gener med folk, der bliver rigtig, rigtig stærke og rigtig store. Men du kan nemt fuck dig selv op, sådan rent skadesvise, ikke? Så det er sådan, det synes jeg er rigtig fedt. At det er sådan lidt noget, man kan. Mm. Noget, som jeg synes er rigtig spændende med, så kan jeg lige sende den videre i styrkeløft, det er også det her med, at man nu lige pludselig begynder med sine PT-klienter. Dem, som man introducerer til squat, dødløft og bænkpres. Det der med, at de sådan ved, okay, men det er faktisk en disciplin, det her, du laver. Mm. Nå, men det synes jeg, der er mega sjovt. Og nogle gange, så kan det også gøre, at folk, de sådan, de behøver ikke engang stille op, men bare det der velvidende om, at det er en disciplin, det gør lige pludselig, så interesserer de sig for det, og så begynder de måske at se lidt powerlifting, begynder at følge nogle folk på Instagram og så videre, som dyrker powerlifting, og det skaber også en øget interesse, at man har den her disciplin. Hvor det sådan, der findes jo ikke en konkurrence i tricep pushdowns, altså der er nogle øvelser, som... Det gør der faktisk, tror jeg. C.T. Fletcher har jo rekorden i en isetbar straight, altså curl. Jeg forstår ikke curls, jeg tror ikke i tricep pushdown. Men det der med, at man, sådan, man har de her hovedløft, som er super motiverende for folk at køre, og det stammer jo fra styrkeløft, at dem kører man med sine klienter, ikke også? Det er faktisk rigtigt. Altså selv nogle af mine sådan nybegynder, eller hvad vi skal kalde dem, dem der er mere hobby-motionister, kan vi godt kalde dem, synes jo også, at det er fascinerende, når der kommer nogen ned i gymmet, som dyrker powerlifting, styrkeløft. Mm. Og så står der en pige eller dame, samme bygning, samme størrelse, og så scorer de bare, nu siger jeg bare, 2,5 gange mere, end vi står og laver til vores træning. Så kan de stå sådan helt, okay, what the fuck? Altså, hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Så er det sådan, nå, jamen det, du ved, det kan det jo, hvis man sådan tager det seriøst og koster, og der er mange ting i det, teknik og så videre. Men det er jo, altså, du kunne basically komme derhen, hvis man tager det seriøst. Ikke? Så det kan de godt være sådan, okay, så der er nogle nuancer på, ikke? Ja, og de kan relatere til det, fordi perspektiv. De ser hendes squat, ja, og de squatter selv. Hvis man ser en bodybuilder, så, og nu snakker jeg ned om bodybuilding, det er slet ikke målet, men det er med det der med, at de ser en stå og posere på scenen. Det er meget sjældent, det er lidt svært at relatere til. Mm. Men de kan jo se, om jeg har prøvet at have det der med stangen på ryggen og så bukke i benene. Og så ser de det. Kæft, hun er stærk. Ja. Hvorfor kan hun det? Og det er så relaterbart på en eller anden måde. Ikke? Bodybuilding er jo også andres meninger, om du vinder. Ja. Styrkeløft, der er facts. Ja. De her tal har du løftet, du har vundet. Bodybuilding, det er sådan, vi synes, du ser flot ud. Jeg synes ikke, du ser flot ud. Du vinder. Altså, basically, hvis man skærer det helt ind til benet. Apropos, at styrkeløft er facts. There are some rules. There is a change of rules. Change of rules. Der er jo, og dem har man nok set derude, hvis man har lidt træning i sit internet feed. Vi har alle, tror jeg, set de her bænkpres. Ofte queens, meget ofte piger, der kan lave det her ekstremt sindssyge svej. Hvor en range of motion er bare... Kan vi lige få det bedre? Meget kort. Gud, hvor de svarer. Nej, hvor de svarer. Kan vi ikke lige få det klip ind? Nej, der svarer. Er det noget, jeg har sagt? Ja, det er så godt. Der er et klip fra en tidligere podcast, hvor Peter siger det. Det er fantastisk. Og det er måske bare lige en dejlig klip. Men, det skal vi nok finde. Vi finder det. Men ja, det der kommer nye regler i bænkpressen, hvor man netop ikke må lave det svej. Man skal have en mere standardiseret range of motion. Yes. Daniel, kan du ikke lige forklare... Hvad var de gamle regler, og hvad er de nye? Jo, så det var sådan før i tiden, når det kom til bænkpres, det var, at man havde bare lavet en regel, der hedder, at du skulle ligge på bænken, og du skulle have kontakt med skulder og nakke, vi skal have kontakt med ballerne, og så skal vi have hælene i gulvet. Og måden, du fuldfører en bænkpres, det er, at du trækker stangen ned af racken, og så får du et startsignal, så kører du ned på brystet, så får du et pressignal. Hvis du så presser den op, så kan du få et racksignal. Og så er den godkendt. Men... Det, som folket fandt ud af, det var, at jamen, desto mere smidig man var i rygsøjlen, så længe man bare holder øverryg, nakke i, og faktisk skulderbladene, og røven i, så kunne man jo egentlig bare lave sådan en stor bue, der gjorde, at bevægelsen blev kortere. Og så blev det lige pludselig, så kunne begynde at handle mere med om, jamen, de her atleter, som var super, super smidige, lige pludselig kunne du vinde rigtig meget på at være smidig. Og det gav en fordel til nogle løftere. Og det var bare sådan, reglerne var. Man udnyttede bare reglerne. Jeg har en løfter, der Katrine Forsberg, som er exceptionelt god til det. Hun har lige sat Danmarks rekord med 127 kilo i bænkpres.
Det gjorde vi lige her i forrige weekend faktisk til Danmarksmesterskaberne i bænkpres. Og hun har et rigtig højt opspænd, så hendes range of motion bliver kort, og ergo så bliver man stærk. De har så lavet nogle nye regler, der gør, at det kan man ikke gøre længere. Fra det nye år, så skal det nye kriterie er, at vi skal have albuen ned forbi forsiden af skulderen. Så basically ligesom i squat, så skal man have i squat, der skal man have hoften under knæet for at ramme parallel. Så ligesom de to punkter, man vurderer det, ikke også? Lårbenet kommer ned i parallel. Nu er det ligesom overarmsknoglen-ish, der skal i parallel. Og man må ikke lave opspænd, hvor man rører bænken med fødderne. Så man må ikke lave et setup, hvor man rører bænken med fødderne. Det er fordi, også noget jeg har været god til at lære mine klienter, det er det der med, at man, desto mere kompakt man kunne gøre ryggen, desto mere man kunne lave det der store opspænd, desto kort range of motion, så hvis man kravler op på bænken, så er der sådan en metode, hvor man virkelig kan cramp sig selv i position. Så det har de fjernet nu. Og så er der også regler med, hvor bredt man må stå. Hvor bredt du må stå? Med benene. Ja. I bænkpres stadigvæk. Må de ikke komme længere ud end hvad så? Jeg kan faktisk ikke huske det specifikke lige nu, okay. men de har lavet nogle ændringer også i forhold til standen. Okay. Så, alt sammen noget, der gør, at man ikke længere kan lave de der kæmpe store opspænd. Og der er rigtig mange i styrkeløfter i verden lige nu, som er ret oprevet, fordi det er jo et skill. Som person, der ikke ved noget om styrkeløft, så ser de det som om, nå, jamen, det er jo et færdigt. Det gør jo bare, at det ikke er det der crazy smidighedskonkurrence. Men faktum er, at det er jo en teknik, som løfter i over et årti har brugt tid på at perfektionere. Mm. Og alt det hårde arbejde, det bliver faktisk, om du ved det eller ej, sweeped out. Fordi det er en helt ny teknik nu. Hvis du er vant til at lave det der rigtig store opspænd, du er simpelthen ikke vant til at få albuen ned i parallel. Det er simpelthen overarmet ned i vandret. Det er simpelthen ikke. Du er ikke vant til det. Så, og det har skabet noget røre i andedammen, fordi det er jo en position, hvor at vi nu får en hel masse verdensrekorder, og diverse rekorder i hele verden, de bliver... Nej. Farvel. Jo. Fordi vi kan jo aldrig slå dem. Der er clean slate. Clean slate for næste år er det, som de formoder. Det, der kommer til at ske, det er, at de gamle rekorder kommer til at stå i bøgerne, og det hedder så nok noget præ-2023. Mm, selvfølgelig. Men både bænkpresrekorderne, men også totalerne, skal slås på ny. Og det betyder jo altså, at hver gang der kommer et nyt stævne næste år, så i teorien, så bliver der sat rekord hver gang der bliver lavet løft, der er højere end det forrige. Så det er sådan en revolutionerende for styrkeløft. Og de ting, jeg siger nu, det er ikke noget, jeg ved. Det er bare formodningen, hvordan det kommer til at blive. Okay. Det er, at næste år, så er det sådan, der kommer til at være nye boller på suppen med bænkpressen, og det kommer måske også til at blive sværere for dommerne at dømme. Grunden til, det er svært, det er, fordi nu skal de holde øje med flere ting. De skal holde øje med, hælen ikke løfter sig, og røven må ikke løfte sig. Der er en, der skal sørge for at holde øje med, pausen er lang nok. Der er en, der skal holde øje med albu kontra skulder. Og det, der gør det svært, det er... Nu bliver det en styrkeløft special, det her. Mm-hmm. Det er, hvordan kan man se på et individ, der har store triceps, eller en stor biceps, eller for den sags skyld stor forskulder, om albuen kommer den position, den skal i? Fordi det kan godt snyde lidt. En person, yep, som ikke har ret meget, har en meget flad forskulder, skal måske arbejde sig længere ned. Så der kommer lige pludselig til, ligesom alt andet, kommer der lige pludselig til at være mange ting, dommerne skal holde øje med. Og jeg tror for styrkeløft, det der kommer til at ske, det er, at folk kommer til at lægge længe. Jeg tror, det bliver nærmere halvandet sekund, fordi dommerne skal simpelthen, der er for mange ting at holde styr på. Fordi der er forskellige dommer med forskellige hatte på, når man har konkurrence. Og de skal ligesom alle sammen gå med på at sige, nå jamen, det var godkendt, røven var godkendt, bla bla bla. Så jeg tror måske, at folk kommer til at ligge der længe nu. Og det kommer til at give et stort dyk i kiloene i bænkpressen. Det bliver jo sjovt at se, og hvis folk kan høre en masse larm ud i podcasten, så er det fordi, at uddannelsen lige holder pause nu. Bare lige en disclaimer. Så det kan godt være, der er lidt... Anders han fikser det. Han siger lige, no problem. Ja. Så hvis der er noget, så skal Anders ud. Men det kunne også være, at det var for mange af dem, der måske kun har et par år på banen i styrkeløft, at de faktisk tænker, okay, now it's time to shine. Der er clean slate, der er nye regler, ved du hvad? Vi har faktisk mulighed for at være med nu, indtil psykopaterne de er blevet claimet verdensmestre og sat rekorder og sådan noget igen. Det kan både være motiverende, og så er det selvfølgelig måske demotiverende for de gamle, ikke? Jo. Så. Jeg synes, det er rigtig fint at lave en form for standardisering i bænkpres, fordi der har virkelig været lidt en kamp, mest for de lidt lettere løftere. Ja. At jo mere opspænd, desto højere... bænkpres vil du have. Så det ved at standardisere det gør jo at det er lidt mere lige for alle, synes jeg.
Jeg tror sgu, jeg stiller op. Ja. Hvad for noget? Så kan jeg endelig vinde. Jeg stiller op. Peter stiller op. Så kan det være, han kan vinde en konkurrence. Ja. Er der ikke noget par og et eller andet, man kan stille op? Paralympisk. Jo, men de bænker 200. Ja, hører du hvad. Det er løgn. Gør de det? Jeg står bare med at træne. Det er 200 kilo Larsen press. Ja. Det, ja, de har jo lavet en paralympisk bænkpres ved Leiko, som er sådan nærmest, det er en seng. Ja. Fordi de skal ikke have fødderne på jorden. Jeg synes, det er så det er bare sådan en stor seng, og så er der en bænkpres. Ved du hvad, der er virkelig imponerende? Der er en, der bænker, jeg tror, han bænker 250 kilo. Uden ben. Ej. Det er så sindigt, det er jo så vildt, altså. Det er... Han er det vildeste, det mest dramatiske bænkpres. Han råber. Han råber hele vejen op, hele rip, og han får den, det er så sindssygt. Jeg synes, det med de nye regler, jeg tror, det folk har savnet måske. Nu er jeg lidt unbiased, fordi jeg følger ikke så meget med i sporten, men når jeg har kigget på det, så jeg kan godt se det for, hvad det er. Jeg forstår godt, at man udnytter teknikken til den grad, man nu kan under de regler. Men jeg kan også godt se, at man gerne vil fjerne det netop for at sige, jamen det er jo stadig, det er et løft, det er noget styrke, du skal repræsentere fra A til B, så der bliver nødt til at være en vis mængde bevægelse i, før vi kan sige, at du har løftet noget, hvor ja. Før der snakker vi måske et par centimeter, ikke? Mm. Så jeg kan godt forstå det der med, okay, jamen kunsten er jo at løfte noget fra A til B, så det går ikke, at vi kan det her nu. Så jeg tror, det er sådan, jeg tror, det bliver rart for folk at se, okay, nu, de fucking flytter noget væk nu. Ligesom i squat. Præcis. Hvis du kan ikke køre en partial squat, du skal ned og sidde og op igen. Det tror jeg bliver forfriskende, om de gamle så synes, at det er fucking irriterende. Ja. Og, fordi reglerne var jo de samme før. Mm. Altså, der var jo en standard. Den standard er bare sådan en ny standard nu, så man kan sige, der var jo de samme kasser for alle. Jeg synes, det er godt. Jeg synes, det er sundt for sporten. Jeg tror også, det er sundt. Ja. Det er sgu lidt, altså, det er sgu lidt fedt, de løfter ud. Så siger de et eller andet. Start. Ja. Og så lift, eller press, eller hvad de nu siger. Ja. Nå, hvad fanden, hvad er det? Altså, jeg snakkede med... Nu får jeg sikkert nogen på nakken, men det er bare sådan. Kæft, sådan bliver neutral observatør. Jeg snakkede med... Hvis det er nogen fra TikTok, så... Det er bare fordi, du ikke kan bænke noget. Ja. Og det har du Peter Benson der. Peter Benson for helvede. Er det Bernie Sanders? Du er helt nede i Bernie. Ja, vi er helt nede i Bernie nu. Så ved man, at vi er færdig, ikke? Når Benson kører Bernie. Hvad hedder det? Jeg snakkede med Team Maxer. Jakob Biermans personlige trænerteam. Og de har en del powerlifter. Og der snakkede jeg med, jeg tror det var Christoffer fra hans team, som også sagde, at det man også kunne med bænkpressen, det kan være, du genkender det her, Daniel, men der er nogle regler i forhold til fingrene på, og grebet på stangen. Og en ting var, at de kunne lægge sig op i et bestemt opspænd, men så var der også nogen, der kunne vinkle hånden på en bestemt måde, og så knække den ned. Så de med vilje, i stedet for at holde et neutralt greb i håndledet, som man normalt vil for stabilitet, og have et lige pres, mm-hmm. så var der nogen, der bevidst knækkede den ned for at hente en centimeter. Så de kunne gøre det på en eller anden måde. Så en ting var at få brystet op, en anden ting var også at knække håndledet ned, og så netop til sidst, så var det bare sådan en... et par centimeter, det er en, så det er sådan det ting det der. Det er, ja, det er nemlig en ting, ja, ja. Men det er sådan det bliver forfriskende at bare sådan prøv at høre, nu skal I fucking flytte den vægt. Ja. Og men det som det med håndledet, det synes jeg sådan er bullshit. Det, ja. Og jeg ved også godt, der er folk der har holdning til, og det ved jeg faktisk også, de har også Maxer, at det her er en fin måde at bank på, og det her er en fin måde at bank på. I don't agree. Jeg ser vanvittige ændringer med folk bare ved at ændre deres greb. På grund af stabiliteten og... Som I lærer at gøre sådan her, når du bænker. Det der. Så kan I fortsætte at trykke mellem indersiden af tommelfingeren og håndfladen ned ved lillefingeren. Man twister. Det der, så torket. Det er ligesom om alle ved, at de skal lave det der tok, men det er ligesom om de lader håndledet stå stille. Mm. Prøv at lade håndledet tok med. Det gør kæmpe forskel. Så ligger vægten der, så kan du presse gennem håndfladen. Mm. Det er sådan noget, som jeg har lært for sent. Da jeg har lært at gøre det ved folk, så er sådan, wow, så kan de få lov til at presse, og de er ikke ondt i håndledene, og de behøver ikke wrist wraps. Alle powerlifter har brug for wrist wraps, hvor det sådan bænker os alle sammen sådan her. Mm. Så det der med, at du lige lærer. Ja. Det svarer til at slå på en boksepude med et afslappet håndled. Mm. Det tror jeg også, jeg er meget enig med dig. Ja. Bare sådan her. Nå, det var en anden snak. Men ja, det er rigtigt. I forhold til styrkeløft, så tror jeg, det også bliver mere publikumsvenligt. Som du siger, Niklas. Fordi det er ikke sådan... Folk har mega svært ved at forholde sig til den der bænkpressen. Og det var faktisk bænkpressen, der var sådan lidt underlig. Ja. De forstår det ikke. Nej. Men jeg vil gå så langt at sige, det er jo bare en naturlig udvikling. For jeg tror ikke, der var så mange, der gjorde det der i starten. Det er bare en gradbøjning af reglerne. Det er jo fordi, folk finder et loophole. Selvfølgelig. Og så gælder det om at se, om de kan cheat that. Men det ser vi jo inden for alle sportsgrene. Der var også for et par år tilbage i fodbold, så satte man kameraer op på, for at være sikker på, trillte den ind over stregen, eller var der straffe, osv. Mm. Og det man jo begyndte at gøre i flere sportsgrene. Man kunne forestille sig, at de fik kameraer på, og så sidder dommerne bare med 5 skærme og kigger ned i skærmen. Altså, de laver løftet og godkender det, osv. Så får de den replay på skærmene. Så siger de, yes, godkendt, 3 hvide lamper, ikke?
Det tror jeg kommer til at ske, fordi hvis, som du siger, hvis dommeren ikke kan se det med det samme, det tager 5 sekunder at kigge på skærmen, hvor der er nogle linjer på eller whatever, de kan se, yes, den er godkendt, trykker hvid knap. Ja, og der er også en jule. Det er faktisk lidt sådan, det foregår nu, bare uden skærmene. Okay. At der har en dommer, du har en dommer forfra, fra siden, og så har du en jury, ja, som er nogle erfarne gutter, som ser på det hele. Så sidder typisk ret trætte, drukket meget kaffe. Det kan man sådan hele dag. Og det er en ting, og juryen er menneskelig, og der kan ske fejl. Det er sagde pinligt. Hvad er det for en rookie mistake, Morten? Det er simpelthen, fordi vi skal stille vores p-skiver. Nå, god. Nej, det skal vi om et kvarter. Så ja, vi har lige kvarteret tilbage i episoden max. Okay. Undskyld. Nej, det er fint. Men hvad... Må jeg lige sige en hurtig ting, mens jeg husker det? Ja, selvfølgelig. Det handler om det her. Men det er, at hvis man sidder derude og tror, at når man laver en bænkpres, at så skal din hæl være i jorden, så er det jo altså kun, hvis du stiller op til styrkeløft, at det er et krav. Mhm. Det er ikke et krav helt generelt set, at hælen skal være i jorden, når du bænkpresser. Det hører jeg bare nogen. Jeg synes, det er godt, ofte, du siger det. Jeg synes, det er godt, du siger det. At folk tror, at de her regler, der er i styrkeløft, at det er nogle regler, der gælder i fitness world. Altså for den average gym rat. Hvor at det er jo altså nogle regler, der er til, hvis du konkurrerer i styrkeløft. Jeg har altid for eksempel bænket på tæer, når jeg bænker i gym, og det er fordi, når jeg bænker på tæerne, jeg føler, at jeg kan bedre trykke igennem min quads. Jeg kan bedre, det er ligesom om, jeg er ligesom i en leg extension. Mm. Jeg trukker lidt i flexion i knæledet. Jeg kan få benene lidt længere ind under mig selv, og så giver det bare mening for mig med leg drivet. Hvis jeg nogensinde skulle lave hælene i, så ville jeg tage et vægtløftningssko på. Ja, så tæerne er stadig behøver, hævet. Ja. Yeah. Det må du også godt, ikke? Det må du også godt til konkurrencer. Der er en regel for, hvor høj kiel hælen må være. Okay. Så du må ikke bare tage en stilet på det eller noget. Bare sådan det er klart. Kom med sådan en afsaget buffalo. Sådan en Christian Louboutin stilet der, eller hvad de hedder. Det ved jeg ikke, hvad de hedder. Sådan en rød. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Ja, jeg synes... Var det rigtigt udtalt? Det er dig, der er fashion. Hvad for noget? De der populære kvindestiletter der. Ja, der er røde under. Ja. Det var bare den... Labutang? Populære kvindestilet, som Niklas han udtalte fuldstændig korrekt. Hvorfor gjorde han det? Hvad handler det om? Men jeg har jo haft fransk. fedt, mand. Jeg synes, vi... God snak. Godt. Jamen, Ja. Hold den lige åben. Der kommer ting ud. Fedt, mand. God snak. Det kunne måske være meget sjovt at snakke omkring det her med, hvordan griber man, hvis man gerne vil dyrke styrkeløft. Du er måske en gym rat. Du er måske klient hos en personlig træner. Hvordan går man fra at være herre fru Hakkebøf til lige pludselig, nu er jeg styrkeløfter. Hvor er segwayen, og hvornår er man god nok til at dyrke styrkeløft, og hvad skal ligesom til for at lave den transition? Har I før, jeg træner selv styrkeløfter, men har I før gjort eller haft klienter, har klienter, der måske godt kunne tænke sig på et tidspunkt at gøre noget lignende? Altså jeg har ikke, jeg har aldrig haft nogen klienter, der... Generelt. Jeg har aldrig haft nogen klienter, ja. Der sådan har sagt, gud, det kunne jeg godt tænke mig det der. Men jeg sidder lige og tænker, om der ikke var nogen... jeg har helt sikkert nogen, hvor at det med at mestre en barbel, elsker de. De kan lide det, de kan lide teknikken, de kan lide microloading, hele det der med at... Det der med at mestre en barbel i squat, bænk, dødløft, overhead press, barbel rows, whatever det nu kunne være, det synes de er nice. Så det jeg gør som coach, det er, så trækker jeg bare træning mere over i powerlifting-agtig style-træning. Men jeg har aldrig haft nogen, hvor vi sådan, okay, nu går vi all in på det der. Det har faktisk aldrig... Når du lige sidder og tænker mig om. Det har jeg halvt. Halvt? I den forstand, at du talte dem ud af det. Nej, dog ikke. Men hvor vi har kørt noget powerbuilding inden. Så det er en smuk blanding, synes jeg jo selv, af styrkeløft og bodybuilding, hvor man virkelig fokuserer på at øge og blive stærk i sin squat, bænk og dødløft. Og så der til også ønsker at øge sin muskelmasse. Og jeg havde en, som hvor vi trænede op mod at lave et meet, et styrkeløfter, gå til styrkeløft konkurrence. Men der skete nogle ting, og han er den dag i dag rapper. faktisk. Det er løgn. Men han var faktisk skide god. Du har virkelig haft dårlig indflydelse på ham. Nej, for han er vildt god til at rap. Har jeg fundet ud af. Man rapper jo tit om, man,
man rapper jo tit om alle de tragiske ting, man har oplevet i sit liv. Vi har også nævnt de tre sange. Jamen, det, nej, men jeg mener, det er sådan, sådan, du ved, rapper har en historie, og du ved, de skal snakke om deres, du ved, mest dybe moments og sådan noget. Jeg tror ikke, det har sådan været rapper længere. Jeg føler, det er derfor, han skiftede simpelthen, fordi Morten har kørt ham ned i en diskurs. Der er en rap-karriere foran mig, kan jeg mærke her. Men så jeg har desværre ikke lavet styrkeløft specifik træning, hvor det er op til dagen, hvor man skal præstere 100%. Det har været mere været opkørningsfasen, hvor man øger styrken og øger muskelmassen så meget man kan, inden at det bliver mere og mere specifikt styrkeløft. Men det har du, jeg ved ikke om Peter har. Har du haft styrkeløft? Er det ikke mig, der lavede? Nej. Ja, det tror jeg faktisk. Men der, Peter, din Instagram skriver også, at det andet. Altså alt, hvad du snakker om og alt det der, ikke? Det, altså, det, gør min, det gør min jo også. Det er jo derfor, ja, vi ikke har. Ja. Der står jo i din bio, selv. Er du styrkeløfter? Skrid. Ja. Fuck off. Fuck off, mate. Ja. Det giver mening, hvorfor det er Daniel, der 100% suger dem til sig, ikke? Altså. Hvad hedder det? Var der mere, vi skulle ind på i forhold til... Det blev lidt en styrkeløft special, men det er jo også... Jeg synes lige, Daniel, han skal lov til at svare på sit eget spørgsmål. Gud. Faktisk. Mm-hmm. Altså, hvordan... Når transition, ja. Ja, altså... Dan, du har jo både klienter, der kommer ind, som ikke er styrkeløfter endnu. Mm. Og så har du også folk, der kommer ind, som tænker jeg fra starten, der er styrkeløfter. Mm. Hvis man ikke er styrkeløfter, hvordan håndterer du det så med din erfaring nu? Nu har du en del mere erfaring. Og de gerne vil potentielt være det? Ja. Okay. Eller jeg har også et twist bagefter, vi kan lige tage begge to, men hvis de kommer ind og tænker, at de skal træne med dig, fordi de synes, du er nice, og de bare gerne vil være stærke og bygge muskelmasse, men du kan se, wow, der er et potentiale her, der bliver nødt til at blive udnyttet. Mm. Så det kan være, at du italesætter det for dem på en eller anden måde. Vi kan lige tage begge scenarier måske. Altså jeg synes jo, at det skal være dem, der gerne vil stille op, men hvis jeg ser, at de er rigtig stærke i løftet, der er ligesom sådan nogle standarder for hvad du gerne skulle kunne løfte, bare for at være lidt med. Det er træls at falde 100% igennem. Som kvinde er det nice at kunne bænke måske 60 kilo. Hvis vi bare tager kvindeklienter til start, men du skal i hvert fald kunne måske squat 100, og du skulle måske også gerne kunne dødløfte plus 100. Ikke? Det er en god start. Så føler du i hvert fald, at du kan være med til noget. Og hvad med som mand? Jeg vil sige så meget, at hvis du skal stille op i styrkeløft og klare dig godt, så vil jeg anbefale, at du kommer et sted op, hvor du sådan kan bænkpresse, i hvert fald måske halvanden gang kropsvægt eller sådan noget. Det er et ret godt sted at starte med. Squat, halvanden til to gange kropsvægt, dødløft, halvanden til to gange kropsvægt er også fint at starte med. Men jeg vil gå så langt at sige, at det handler også om, at der er også nogle rigtig unge styrkeløfter, som klarer sig rigtig godt, men de har ligesom hjertet der fra start. Hvis du er en gymrat, der gerne kunne tænke sig at stille op i styrkeløft, så vil jeg bare sige, okay, men du skal blive færdig med de tre store løft. Din træning skal bestå meget af det, så det er måske lidt powerbuilding inspireret, som du gør. Og så vil jeg jo sige til dem, at hvis de på et tidspunkt begynder at snakke lidt om det, eller de ser måske, at jeg i nogle weekender er afsted med mine styrkeløfter, og så er det, nå, det er meget spændende, hvad det er for noget. Og så interessen skal komme fra dem selv. Mm. Okay, så det er ikke sådan, at du pusher på, selvom du kan se, at de er gode. Du venter ligesom til, der er en eller anden åbning i forhold til at snakke om det, eller hvad? Jeg kunne sagtens være på at pushe det, men det er mere sådan en ting, hvor jeg vil, hvis de virkelig er gode, så er det fordi, de har et eller andet talent. Så er det ikke average. Så er det sådan, at jeg siger, okay, prøv at høre, du bliver nødt til at vide, det du bænker her. Lad os tage Sofie Dehn. Sofie, som jeg har som kvindelig klient, selv personen træner. Bænkede en femmer på 60, sådan her. Hun har ikke bænket på noget tidspunkt i vores forløb. Og det er bare sådan, hendes opspænd og sådan lidt ringer og sådan noget. Jeg bare sådan, what? Mm. Hvordan gør du det der? Hun er så stærk. Altså. Når hun kommer om fredagen, typisk, og når jeg kigger på hende, hun er bare... Man kan bare se, du er bare bygget til at træne. Ja. Altså, hun har gener. Fuck, man, ja. Altså helt vildt gode gener. Ja, det er sindssygt. Ja. Hun, og det var bare sådan noget, vi legede med noget. Hun var i tvivl, om hun kunne bænke 50 for reps, og så er det 60, og det gik bare super fint. Det er bare sådan, hun er bare typen, ligesom Rie. Ja. Rie for Norse, der også bare kan bænke 80 sådan her, bare reps. Det er lige meget. Men... Hvis sådan en klient, så kan jeg godt finde på at sige, prøv lige at høre, du bænker rent faktisk kilo, som styrkeløfterne er ret tilfredse med. Har du egentlig overvejet på noget tidspunkt at prøve det af? Og så kunne de jo bare sige, hvad de har lyst til. Så spørger de måske, hvad det kræver osv. Så kan jeg forklare dem, om det kræver, at du skal omlægge din træning sådan her. Det første, jeg gør sådan rent programmeringswise, det er, at jeg får en højere frekvens på løftene. Og så siger jeg, okay, men hvis der er noget, du skal være rigtig god til, så skal vi bruge mere tid på det og mindre tid på alt det andet. Så vi kan stadigvæk godt have lidt fokus på de andre ting, du gerne vil, men du bliver nødt til sådan at vælge. Hvis du gerne vil være styrkeløftet, så skal du prøve at starte med en frekvens på 2 på alle dine løft.
Så squat 2 gange om ugen, bænk 2 gange om ugen, dødløft 2 gange om ugen. Hvis det er en nybegynder, så er det fint, det kan de godt. Og så kan man over tid bygge det op, og til sidst, så vil en træningspas typisk bare bestå af en squat-variant, en bænkpres-variant, en dødløft-variant og en row. That's it. Og det er typisk programmerne, og desto mere... For eksempel, en sjov case af Karoline, hun har aldrig stillet op i styrkeløft før. Karoline Skov, jeg har nu, som startede, hun var crossfitter. Kunne godt tænke sig at prøve noget med styrkeløft. Og med hende, der gjorde jeg det faktisk ret bodybuilding-agtigt. Vi kørte meget powerbuilding i starten. Og nu har vi konkurreret 3 eller 4 gange. Først nu er vi begyndt at køre meget styrke, løfter, specifik træning. Som jeg er begyndt at barbere alt det andet af nu. Hun lavede mange skulderpresser, rows, og hun lavede meget RDLs i starten for at lære hip hinge. Og der var mange sådan nogle ting, hip thrust. Det jeg lige skulle til at spørge dig om, var det fordi du kunne se, okay, der var noget muskulært, som vi blev nødt til lige at fylde ud først? Fordi en større muskel er også potentielt en stærkere muskel, så du kunne måske se, okay, jamen, der skal være mere kødryk for at kunne stabilisere bedre. Der skal være mere, du skal have mere glutes for at kunne fyre bedre i bla bla bla, whatever. Eller hvad? Eller var det tanken? Sådan en simpel ting, som vi hip thrustede i starten, hvor hun var sådan, hun er pisse stærk. Og så hun kun hip thrust 80 for reps og sådan noget. Okay, nu bliver vi her. Så nu er hun bare på rep 8 på 170. Så sådan, okay, nu er vi der. Nu er du stærk. Men hun skulle mestre det skill, og det tog ikke ret lang tid. Det var sådan, okay, du skal lige mestre det skill. Ja. For jeg ved, du kan det. Din krop kan det, men du viser det ikke. RDLs, hun kunne ikke hip hinge i starten, selvom hun var stærk i dødløb. Så sådan, okay, det bruger vi lang tid på. Okay, good mornings. RDLs, vi får styr på det der ting. Og så er det sådan, når hun har mestret det, og hun bliver stærk i det, okay, så kan vi faktisk godt lægge det lidt væk igen. For nu ved jeg, at du har kunden, du har forståelsen. Der var bare sådan nogle basic ting, jeg ville have, hun skulle kunne. Mm. Og nu er hun et sted, hvor nu begynder vi at bænke 4 gange om ugen. Hun squatter måske 2 til 3 gange om ugen, dødløfter 2 gange om ugen. Og det gør bare, at træningen bliver så specifik. Hun bliver så god til det. Hun er fucking også blevet stærk. Helt vildt. Altså, hendes total er stedet latterligt meget. Og nu er det sådan, nu er hun et sted, hvor det sådan, hun kunne squatte med lukkede øjne. Hun er gået fra high bar med VL-sko til low bar med flade sko. Bænkpresset lå hun flat til nu, opspændt, godkendt opspændt dog. Dødløften, i gamle dage lavede hun lidt konventionellagtigt, så vi går til semi-sumo, nu en bred sumo, hvor hun bare kommer i god position, og det, sådan, det stille og roligt gør vi hende bare mere og mere effektiv til det, hun laver. Mm. Hun ser bare endnu mere vanvittig ud, sådan rent fysisk. Er det ikke sjovt? Hun er også appearance. En, der er eksploderet i muskelmasse. Ja, hun er så. Altså, hun har en af de vildeste kvindelige rygge, når hun laver pull-ups, ikke? Ja, det er vildt. Når man ser på den Instagram-story der. Ja. Hun er, det, man bliver sådan lidt. Ja, det ser virkelig det ser virkelig godt ud. Det ser sindssygt ud. Og det er vildt at se, hvordan. Fordi de ser godt ud, når de dyrker CrossFit. Ja. Men du kan godt se, når der kommer lidt mere mindre cardio på. Ja. Og lidt mere bare generelt fylde, både muskelmasse, men også bare en lidt højere fedtprocent. Ja, præcis. Fordi hendes fedtprocent er ikke høj. Nej, det er by no means. Lav, ikke? Ja. Stadig lav. Mm. Men der er bare musklerne er bare mere fyldte og større. Ja, det gør virkelig en forskel. Hun lyder virkelig potent i nær. Men det er hun også. men hun er ikke hun kan sagtens have almindeligt tøj på og se feminin ud, og der er ikke noget der. Men når hun står i sports-BH og tights, som hun er træner i, så er bare sådan den øverryg. Ja, jeg tøser jo tit sådan nogle strop eller bare et eller andet, der bare render hen over brystet, altså hvor ryggen er helt bar. Så du kan se alle de der små muscle bellies. Det ser så vanvittigt ud. Alt det som drengene gerne vil kunne vise frem, når de er nede at træne, men ikke kan, fordi man gider ikke at glo på den der vamle stringer. Altså kvinderne kan gøre det, ja, men det kan ikke længere. Det var tilbage i 80'erne. Det er slut nu. Men det er sjovt, hvordan det er sådan, det er faktisk meget forskelligt, hvordan du skal takle træningen. Det handler om deres weak points. Hvor det, nu Karoline er begyndt at være et sted, hvor det sådan, nu er hendes base så god, at nu kan vi godt bare bruge energi på det, vi skal. Og så er det sådan en lille ting. Så har vi fx en fase, hvor vi sådan, okay, der var det her, der failede. Så gør jeg faktisk det. Det er meget sjovt. Så når hun har været til stævne, så analyserer man hendes PR-forsøg. Og hvis man er heldig, og det lyder underligt det her, så fejler hun et forsøg. Hvis man er heldig, og det lyder underligt, men for mig set, det kan jeg bedre bruge til noget, end hun bare brillerer. Det giver mening. Fordi, for eksempel, så det der skete, det var, hun til DM på havnen der i Aalborg. Det var nede på havnefronten, det blev afholdt. Der gik hun på hælen i squatten, failede sin squat. Og så var det sådan, okay, vi skal arbejde med det, det må ikke ske igen. Hun kom simpelthen, der var noget overvægt på hælene. Det har været kæmpe fokus. Alt, hver gang hun har squattet, har hun haft det i baghovedet. Bænkpressen, hun fladede ud i opspændet, mistede lidt greb med benene. Det skal vi fikse. Dødløften, hvad fanden. Dødløften har været fin med hendes bundposition. Naler hun ikke rigtigt, når hun bliver stresset. Så rusher hun det. Pause med et skinneben.
bliver rolig i din bundposition. Og så det vil sige, at hver gang man har været til konkurrence, så forhåbentlig finder man, selv når de får forsøget, så er der stadig noget teknisk breakdown nogle steder. Så kan man sige, okay, det vil vi gerne forbedre. Du vil øvre ryg krummer, okay, vi skal måske styrke din øvre ryg lidt mere. Det er ret fedt at analysere på den måde. Det kan du også gøre, før de stiller op. Ja, ja. Lav et maksforsøg med dem. Og så hvis du kan faktisk se på dem, når de dødløfter. Lad os sige, de får deres sidste løft, og de er sådan, okay, nu er personen, der er ikke flere kilo i personen. Prøv at smide 5 kilo mere på. Prøv at se, hvad der bryder ned først. Mm. Nogle gange er det herinde, så, de sådan, så ligger den stille på gulvet, og de, sådan, de tør ikke løft. Så er det sådan, okay, det er langt vigtigere at arbejde med, end deres fysiske weak point. Så er det sådan, okay, kan du lade du mærke til, hvad der skete der? Der gik du faktisk mentalt nedenom og hjem før fysisk. Det kommer til at ramme dig på platformen. Mm. Det skal vi arbejde med. Hvordan takler man, når det er sådan lidt spændende det hele, ikke? Sådan nogle ting. Men det er jo, altså, det er jo her, det er guld værd at have en god coach, ikke? Mm. Men hvis folk nu ikke har penge til det, så second best er vel at hoppe i en, altså som du sagde tidligere i episoden, Daniel, altså styrkeløftklubberne har jo, der er jo nogle coaches, og der går man ligesom man går til fodbold, så går du til styrkeløft, ikke? Ja. Så igen, hvis vi kunne rette lidt tilbage til det der med, hvordan man kom i gang med det, hvis man nu ikke er ved en personlig træner, så er det vel hvad at hoppe i, hoppe i klubberne, og så starte der. Ja, i styrkeløfteklub, det er måske noget af det bedste, du kan gøre, for du får så meget gratis sparring og feedback, og det er sådan... Ja. Og det, man også typisk gør, det er også, at der er rigtig mange, hvad kan man sige, folk, som er... De hjælper til dernede gratis. De er egentlig bare klar på at hjælpe dig, og typisk så kan det også være, at du skaber nogle gode relationer, som så måske giver dig en træner, for mange af de her folk, der er i de her foreninger, men de laver også coaching. Nogle gange det bedste træner, du kan få, det er faktisk en styrkeløftet coach, som er i en klub. Ja. Cool. Jeg har jo lige afskedet min næstformand position i Norse styrkeløfterklub. Næstformanden? Benjamin var formand. Han dyrker det også, så det tænker jeg meget. Meget fint. Det, jeg tror, jeg vil kalde en spurt der. Det var lige for... En hvad? En spurt. Spurt. Hvem spurgte om det? Ikke, jeg løber ikke hurtigt. Jeg... Spørg. Det er jo den. Ja, jamen jeg har faktisk... ja, vi runder episoden af nu, men jeg vil bare lige nævne, at... Du på TikTok, slap af. Vi har hørt det. Tror mig, det er der ikke nogen, der er i tvivl om. Jeg har faktisk overvejet at gå i gang med styrkeløft. Nu har jeg kørt bodybuilding hele året, men det eneste, der afholder mig fra at lave styrkeløft, powerbuilding, men lidt mere styrkeløft, er tiden, det tager. Det tager fucking lang tid. Ingen det tager lang tid at træne. Ja. For der er meget opvarmning, og man skal køre mange sæt på meget høj intensitet, så der er lange pauser imellem sættene. Så det er en sport, der også kræver meget tid. Mm. Så, det er måske derfor, de hygger sig sådan dernede, fordi de ved godt, over halvdelen er hygge, og så er der lige 15 minutters aktivitet spredt ud over de 2,5 timer, de er der. Det er altid sådan noget, der er nogen, der tager øl med, der er nogen, der tager kakao med en kage og hygger lidt. Øl? Men det hørte jeg da fra nogen. Det er rigtigt nok. Det gør det også. Ja, på session. Det er også sådan lige på kanten, ikke? Men, ja. Det er fandme sådan lidt old school, det der. Lad os lige knappe en bajer op, jeg satte PR. Ja. Mangler kun en enkelt, ikke? Ja, får lige en nøgle. Gak. Men jeg tænker, at det var det for denne styrkeløft special. Gud, en special. Ja, jeg synes, det var meget godt. Hvis I har interesse i at dyrke styrkeløft, så som Daniel siger, så se om I kan finde en klub nær jer. Og hvis I skulle have nogle spørgsmål til det, vi har snakket om i episoden her, så smid en kommentar i kommentarfeltet, gerne på YouTube, hvis det er. Og ellers så vil vi sige tusind tak til Fitness Institute, som uddanner personlige trænere og kostvejledere, for at vi endnu en gang må være på deres lokation, og fordi de selvfølgelig sponsorerer podcasten her. Tusind tak, og tusind tak, fordi vi måtte låne jeres elever til en episode også. Husk, hvis du gerne vil være personlig træner eller kostvejleder, så kan du smutte ind på Fitness Institutes hjemmeside og melde dig til en uddannelse. Og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I lyttede med, og vi ses i næste episode. Der køres. Vi skal stille de pæske ord. Fedt. Okay, så vi tager bare lige en mikro.